Jeg hedder Lisbeth Nielsen, og jeg er frivillig i Flerkulturelt Center. Jeg vil godt fortælle om formålet med det her arrangement, hvor vi inviterer 40 mennesker til at spise spændende udenlandsk mad. Formålet er, at vi skal lære hinanden at kende. Og når I møder nogle af de mennesker, I har været sammen med her, for eksempel en kok, så tænker I, ej, det var hende, der lavede den der dejlige risret. Og så bliver det til et hej eller et smil. Og det er rigtig godt, at man føler, at man bor her, hører til her og velkommen. Jeg hedder Hanan, og jeg er fra Libanon, og i aften er jeg med i Alverdens Livretter, hvor jeg gerne vil præsentere kort om den livret, som jeg har været med til at lave i aften, som har taget nogle timer, og det er en kibbe med nogle kartofler, nogle krydderier, nogle særlige krydderier, lidt stærkt, som er pyntet med mandler, og så er der noget hvidkålssalat ved siden af, som man spiser til. I aften har vi haft mange, der har deltaget til Alverdens Livretter med forskellige retter med forskellige nationaliteter, som blandt andet også kommer fra Libanon, som jeg selv gør, og fra Palæstina, og fra Irak, og fra Syrien. Og så vil jeg komme ind på os som retter, som repræsenterer Libanon, hvor jeg selv kommer fra, vores nationalret, som består af nogle vindrueblade og vores kendte salat tabbouleh, som også består af noget bulgur, som også er blevet brugt i aften til de madretter, som er blevet præsenteret i aften. Der er 6-7 nationaliteter, som er deltaget i aften til at være med til de her forskellige madretter. Og det er jo en af måderne på, at vi kan blive bedre integreret. Jeg vil også gøre opmærksom på nogle andre arrangementer, vi har. Blandt andet er der flere kulturelle café en fredag eftermiddag, forskellige gange, flere gange i løbet af året. Og der får vi bare noget god kage og kaffe og te og laver noget sjov sammen. Til festugen så laver vi global markedsplads ude på parkeringspladsen her foran kulturforsyningen. Og ideen til den opstod ved, at vi fandt ud af, at her på Lolland Falster, der er repræsenteret mere end 100 forskellige nationaliteter. Og meget sjovt var der en mand, der sagde, tænk, lille Lolland Falster, der er den halve verden. Og det synes vi virkelig var værd at tage op. Så mange forskellige nationaliteter fortæller om sig selv. Så husk at komme med og opleve det. Vi har lokaler her ovenpå. Og vi har åben hver dag, alle hverdage, mellem 12 og 15. Og der kommer mange, som gerne vil have hjælp til deres lektier til sprogskolen, have hjælp til at forstå et brev fra kommunen, eller til bare at snakke og have det rart. Så hvis nogen af jer skulle have lyst til at blive frivillige hos os,
så kig op til os en dag mellem 12 og 3. Han er en problematisk far. Han har opdraget alle sine mange børn med meget hård hånd. Og det har jeg bundet lidt videre på. Og så har jeg skrevet den her sang, som hedder Farvel.